Lokalen bliver bedre. Og så tager man noget Mikkel, du kan ikke flygte. Vi kan bare gøre det herude på køkkenerne. Nej, han skal herind. Det er altså det her. Har du ikke lyst for det? Fuck! Kom. Og vent lidt. Du har ikke set det her. Jeg kan ikke. Jeg skal have overfra. Så ser du noget af stedet her. Ja, men så er det jo Fuldstændig Ser du noget? Okay, det er så. Jeg kan så sjovt. Ser du nu? Nej, det siger jeg. Nå, du kigger nu. Du har så Jeg skal ikke filme min telefon, så den er god. Det er sådan en hard. Ja, nu er han altså filmet. Nok, ja. Der er næsten pause på. Kom nu. Hvad er det? Niller, han er Barmin! Du siger Barmin! Ja, nu! Hallo, tag nu flere kigge. Har det godt, René? Okay.